Redoxreaktioner for sødjern i stål af Thea Vibeke Christensen og Line Arbejdsvild Mathisen. Til at starte med vil vi fortælle lidt om oxidationstal, som forkortes OT, og det holder styr på antallet af elektroner. Og der er både positive og negative oxidationstal. Det positive oxidationstal angiver antallet af afgivende elektroner, og det negative angiver så, hvor mange optagende elektroner der er. Og man angiver så oxidationstal med romertal. Så er der lige nogle små regler. Inden for oxidationstal er der nogle de her regler, og et første regel er, at H som regel har oxidationstal plus 1, og den anden regel er, at O som regel har oxidationstal minus 2. Den tredje regel er, at i en kemisk formel skal summen af oxidationstallet være lige med ladningen. Ja. Og regel 1 og 2 er meget simple, men 3 kan godt være sådan lidt svært at forstå, så derfor vil jeg gerne lige vise nogle eksempler. Og vi har taget eksempel 1 som Na+, og der ved vi, at ladningen skal være plus 1, fordi der er et plus oppe i højre hjørne. Så derfor ved vi nu, at ladningen er plus 1. Næste eksempel, det er Cr3O6 2-, og der ved vi, at der starter vi med at bruge den regel, at O altid er lige med minus 2. Og vi kan også se oppe i højre hjørne igen, at ladningen skal være lige med 2-. Og så bruger vi så den der regel med, at O altid giver minus 2, og det skal vi så. Der er så 6 O'er 2 gange, så det bliver så til minus 12. Og Cr3 skal nu udligne O6, sådan så det bliver minus 2. Så derfor ved vi nu, at Cr3 er lige med plus 10, så resultatet kommer til at se sådan ud, at 10 minus 12 er lige med minus 2. Når et stof skal afgive elektroner, så er der også et andet stof, der skal optage elektronerne. Det vil sige, når der er en oxidation, sker der samtidig en reduktion. Redoxreaktioner er derfor reaktioner, hvor der tilføres en elektron fra et stof til et andet. Desuden er ordet redox en sammensætning af reduktion og oxidation, altså redox. Ved en reaktion optages der elektroner, det vil sige et fald i oxidationstallet, og ved en oxidation afgiver elektroner, det vil sige en stigning i oxidationstallet. Og så lidt omkring forbrændinger. En forbrænding er en redoxreaktion, hvor et stof reagerer med dioxygen, altså O2, og der bliver afgivet energi. For at de her to grundstoffer kan gå sammen, så kræver det, at der er 8 elektroner i det hele. Og magnesium bliver reduceret, fordi den mister 2 elektroner, og oxygen bliver oxideret, fordi den får 2 elektroner. Så vil vi fortælle lidt om det forsøg, vi har lavet, jern i stål. Og med vores formål, det var, at vi skulle bestemme jernindholdet i ståluld. Og vi ved, at stål næsten er 100% rent jern, men der er nogle få procent urenheder. Så det vil sige, at jeg kan sige 96% jern er der i stål. Og så resten, det er sådan nogle kulstof og andre læringselementer, som nikkel eller mangan. Vi bestemmer jernindholdet ved, at vi opløser stålet i svovlsyre, sådan så der dannes jernioner, og reaktionslinjen for det ser så således ud. At der er jern plus 2 hydrogen, det bliver til jern 2-ion plus hydrogen. Og så for den ligning kan vi så se, at 1 mol jern giver 1 mol jern 2-ioner. Og efter det så skal vi så titrere indholdet af jern 2-ionerne med kaliumpermanganat, som er KMnO4. Og så vil vi lige vise reaktionsligningen for det også. Og der er så 5 jern 2-ioner plus permanganat plus 8 hydrogen. Og det bliver så til 5 jern 3-ioner plus permanganat 2-ioner plus 4 H2O. Og der har vi så fundet oxidationstallene for det her. Og til at starte med, der ved vi, at jern, altså de 5 jern 2-ioner, de har en ladning på 2+, så derfor skal der stå 2+ op over. Og det næste permanganat, der ved vi, der har vi fået at vide, at den altid er +7, så det skriver vi så også ovenover. Og det er så +8 hydrogen, og vi ved, at H altid er lige med +1. Så det skriver vi bare ovenover, men vi ved i realiteten godt, at der er 8 hydrogener. Og det bliver så til 5 jern 3-ioner
Og derfor skriver vi så 3 ovenover, for vi kan se, at ladningen igen er plus 3. Eller ikke igen, men den er plus 3. Og så er der så ladningen for permanganat, det bliver så til plus 2 ladning op i hjørnet. Og nedenunder, så har vi så 4 H2O. Og vi ved jo igen, at H altid er plus 1, og O altid er minus 2. Så vi kan se ud fra den her ligning, at det der er oxideret, at det er jern, som stiger med 1, fordi den går fra at have 2 plus i ladning til at have 3 plus i ladningen. Og det der så er reduceret, det er så permanganat, som går fra 7 til 2, så den er ligesom blevet reduceret med 5. Før vi begynder det forsøg, skal vi tage nogle sikkerhedsbriller på grund af svovlsyren, vi bruger, og kitler på, da kaliumpermanganat det farver tøjet. Vi starter med at arbejde 0,1 gram ståluld, som puttes ned i en kronisk kolbe. Her tilsætter vi så 50 ml 1 molær svovlsyre, og så tænder vi udsugningen, og så anbringer vi den her kolbe på en træfod under udsugningen. Vi opvarmer stålulden under svag kogning til den er opløst. Når vi har gjort det, så begynder vi på vores titrering. Efter vi har opløst jernet, titrerer vi det med 0,0200 kaliumpermanganat. Opløsningen bliver sådan lidt gullig efter, men til sidst finder vi ekvivalenspunktet, altså det ligner farven, den skifter til rød. Vi kommer en magnet i vores blanding og sætter den over på en magnetomrører, og så lader vi bare den køre rundt. Inden vi har fyldt vores spirette med kaliumpermanganat, som er 0,0200 molær, og vi vender på en rammer ekvivalenspunktet, som er, når den skifter til en rødlig farve. Ja, ud fra det her forsøg, vi så har lavet, der har vi så fået nogle udregninger. Til at starte med, der skal vi beregne stofmængden af kaliumpermanganat, som der er det, der er blevet tilsat ved ekvivalenspunktet. Og til at starte med, der har vi fundet ud af, at vores ekvivalenspunkt det var på 19,7 liter. Nej, ikke 19,7. 19,7 milliliter. Og det skal vi så dividere med de 1000, så det giver 0,00197 milliliter. Nej, det er så liter. Så tager vi de 0,02 molær kaliumpermanganat, og det ganger vi så med de 0,00197 liter, som er ekvivalenspunktet, og det giver så 0,000394 mol. Derefter så har vi så fundet forholdet, og det er 1:5, så det vil så sige, at hver gang vi har 1 mol MnO4-, så har vi 5 mol 0,00394 jern 2-ion. Og opgave C, der skal vi finde massen af jern, der var i den afvejede mængde i stål. Og der skal vi bruge formlen N gange M er lige med lille m. Og her tager vi de 0,000197 liter og ganger med molarmassen, som er 55,845, og det giver så 0,11001465. Og så til slut, der skal vi så finde masseprocenten. Og der tager vi så det forrige resultat, altså 0,11001465, og det dividerer vi så med 0,1, og det giver så 110%. Og ud fra det, så kan vi så konkludere, at vores resultat ligger, altså det er okay realistisk, for det ligger kun de 14% fra de 96%, som er det rigtige resultat. Så vi mener, at vores resultat er meget, altså det er okay præcist, men der er selvfølgelig nogle fejlkilder, som er. At der kan være måleusikkerhed, når man fx drypper de her permanganat ned i vores opløsning. Der kan desuden være flere forskellige nuancer af den rødlige farve, så man skal sådan lidt vurdere, hvornår man mener, at jernionen er opbrugt i opløsningen.